Den styrker ryggen. Ja. Altså det kan godt være, at jeg laver den forkert, når jeg ellers laver den. Men jeg trækker tilbage med ryggen, så jeg... Ja, så altså, bruger du også bare den nederste del af ryggen meget. Ja. I mønstret er det jo mere isoleret, at du kan lide det. Hele ryggen eller den øverste del af ryggen? Det er præcis. Det er præcis, at du også, at du skal bruge meget. Du har vægt, du skal bruge meget lidt på at rykke tilbage. Ja, ja, ja. Så bruger du ikke så meget isoleret, så der har du allerede kommet tilbage med armen her til, at du begynder at trække. Ja, ja. Så sidder helt stille, så trækker du lige vejen. Prøver lige vejen. Ja. Og ned og stille ryggen, det er rigeligt, hvis du bare tænker, at den kan man ikke bare lige gøre.